Hej morfar, nu smutter jeg. Vi ses. Jeg flytter hjemmefra. Så, nu skal jeg blive bedre til at klare mig selv. Jeg flytter hjemmefra. Niklas, hvorfor tilmeldte du dig kurset forældrefri? Ja, altså jeg tilmeldte mig, fordi at jeg er voldsomt dårlig til at lave systemer. Altså sådan planlægge min dag, hvad jeg skal og hvad jeg ikke skal. Så jeg tænkte lidt, at jeg kunne få nogle gode idéer til at blive bedre til at systematisere ja, min dag. Mm. Og altså, hvad forventer du at få ud af kurset? Ja, at jeg får nogle gode værktøjer til sådan planlægning af dage, og selvfølgelig også sådan med madlavning. Kan man altid få nogle spændende fif til at gøre ting bedre, eller ja, på en anden måde. Hvad med dig, Magnus? Hvorfor tilmeldte du dig kurset? Det var for at få noget pitch, hvad hører det, for at blive inspireret i at flytte hjemmefra og se, hvordan man bedst kan gøre det, sådan med, når man skal prøve at bo i sin egen lejlighed og sådan noget. Og så det er også bare nogle gode ting, man kan lære på sådan et kursus, tror jeg, hvor man kan lære, hvordan man kan forberede sig sådan til at klare sig selv, hvad hedder det, klare sig mest muligt selv og sådan. Så det tænker jeg, det kunne blive meget sjovt at prøve og se, hvordan det var. Og selvfølgelig også til, hvilke ting man sådan kan få hjælp til af det offentlige. Mm. Det ja. Så det er både lidt af det praktiske, og så lidt af det sådan, juridiske og sådan noget. Yeah. Mm. Hvad håber du på at få ud af kurset, Magnus? Jeg håber at få sådan noget. Jeg håber tilfældigt det der med at blive klar til at flytte i egen lejlighed på et tidspunkt. Og det der, ja, det kunne være rart og sådan, at man ikke skulle være afhængig af så meget hjælp. Men jeg synes, jeg er sådan meget selvstændig og sådan, men man kan altid blive bedre til at klare sig i dagligdagen. Hmm. Drømmer du om at flytte hjemmefra? Så tag med op på kurset. Vi klæder os. For jeg kan ikke kramme.